Ja. Jeg kommer lige her. Jeg kommer hen over her, og så ser jeg jo øjenkrogen, og den kommer der. Kom, det bliver reduceret mit fisk, hvor jeg har fuldt med. Jeg har lavet det her. Jeg har bare lavet det her. Så kan det blive højt. Det gør bare det helt rød. Det er lidt synd for sådan en lille flyver ude i det der høje bølge. Jeg måske have bakke her. Det var ikke engang et splash down. Hold lige lidt, mens jeg lige tager alt suppe urterne af. Øj, nej, så svar kraften mig smidt ned. Det har man for at være ven, det var. Skal vi hænges til tørre, eller hvad? Det er meget smart at vende pontonen ned, så altså, det kan drøbe ind i elektronikken også. Men den er så høj. Jeg på Big CB, der var der. Kom, jeg er ikke sikker på, at det der, hvad hedder det, er en langtråd, der bruges til styring og sådan noget der. Det er så godt. Jo, det bedre er ikke så meget som nylonen. Jeg er ikke sikker på, at det her valg, det er rigtig fint til det. Ja, du kom med det. Nej, det var der blev foran. Det Ja, hjælp.
fin anlægshavn der. Og jeg skulle se, om jeg kunne komme ind med den der mynke der. Det lyder meget langt. Ja, ja. Jamen, det var bare for at få en rigtig. Goddag, goddag. Ja, det er vand. Men det er jo sådan, det er jo fint. Cirkel over hen over pæfteren, mand. Ja. Du har ikke været med her nede pæfteren? Nej, det er fiskedag. Nej. Jeg har jo stadig været i båden. Det var det. Det var det. Det må nærmest kalde splash and go. Skal du bruge den igen? Hvorfor? Skal du bruge den igen? Hvorfor? Hvorfor? Nå, undskyld.
Altså, kan du ikke se forskel? Den der, den har antennen på, det er de andre ikke. Det gør den da. Nej. Ikke nu. Af med skoene, Tony. Nej. Hurtigt. Den er ikke så våd. Hvor meget? Jeg kan godt nok ikke se, hvad der er det. Godt kører den tør nu. Hey, løft den på hovedet, så ikke det retter op i fluren. Ja, kom da. Skal jeg løfte den på hovedet? Nej, det er det, der er det, der retter op. Sådan der. Ja. Vand derovre, smuldt vandet. Når jeg ser, når han får fat i tanken. Den er lidt tungere, sådan en lang fin tank. Der er for sødygtigt, kan jeg fornemme.